Okay, det var egentlig en ganske normal dag. Jeg stod for en bank ved en hæveautomat, og så jeg noget, der lå på jorden og glemtede. Det var en pose glitter, som nok var blevet tabt ud af lommen på en, der var kommet ud af en salling, fordi der lå en salling lige rundt om hjørnet. Jeg samlede det glitter op og puttede det i lommen med tanken, man kan sgu altid bruge noget glitter. Ja, det var egentlig som sagt en ganske normal dag. Jeg var inde i en bog idé, men så ud af øjenkrogen så jeg en sød pige. Hun havde en pæn røv og noget nice hår, så det var egentlig lidt nok at overse tramstampen. Men hun arbejdede der. Og jeg har en regel om, at jeg ikke rigtig lægger an på piger, der er på deres arbejdsplads, fordi det er kun idioter, der tror, at piger rent faktisk interesserer sig for dig, når de er på arbejde. Men jeg lagde an på hende alligevel, og det gik egentlig godt nok. Jeg var sjov og flirtende, men så spurgte hun om mit navn. Jeg sagde Mike med hånden klar i lommen. Så hun lidt spørgende på mig, og så kastede jeg alt glitteret op i luften, sammen med ordene, ligesom filmen Magic Mike. Glitter over fucking alt. Altså jeg har altid følt, det kører godt med damerne og sådan noget, lige indtil da. Mit øje, sagde hun. Okay, det var nok mit mindst gentleman-agtige øjeblik nogensinde. Jeg nærmest moonwalkede ud i butikken og lod som om jeg overhovedet ikke kendte noget til hende pigen, der stod og skreg, fordi hun var blevet pebersprayet med glitter i øjnene.